Hej Heidi, det her er matematikaflevering 1. B, matematik 10, som handler om eksponentielle udviklinger. Opgave 1 handler om, at jeg skal udlede formen for den eksponentielle udvikling, der går gennem punkterne 2,1 og 5,27. Man skriver så x1 til at være 2, y1 til at være 1, x2 til at være 5 og y2 til at være 27. Så skriver jeg de op i to ligninger, hvor at 1, som er y1, skriver jeg her, og er lig med b gange a i anden, fordi at det er x1. Nedenunder har jeg skrevet 27 er lig b gange a i femte. Så skriver man de to ligninger ovenover hinanden, så der står b gange a i femte over b gange a i anden er lig 27 over 1. Jeg har sat de øverste tal højst, fordi det gør, at det ikke bliver til et negativt tal, det endelige resultat. I ledet nedenunder er de to b'er gået ud med hinanden, og det er gangetegnene også. Så der står a i femte over a i anden er lig 27 over 1. Så skal man trække de to potenser fra hinanden, så der står a i femte minus 2 er lige med 27 over 1, og det giver så a i tredje. For at finde ud af, hvad a er helt præcis, skal man så finde den tredje rod af 27 over 1, og det giver så 3. For at finde b, skal man tage et af y'erne over a i x'ene, som så giver, her har jeg valgt y1, som er 1, og så skriver jeg 3 i anden, som er x1, og det giver 0,11111. Det endelige bliver så fx er lig 0,11 gange 3 i x'ene. Opgave 2 skal udlede formen for fremskrivningsfaktoren for den eksponentielle udvikling, der går gennem de generelle punkter x1 gange y1, x1, y1 og x2, y2. Og jeg skal også udlede formen for skæring ved y-aksen b. Der er det lige til at gå til. Jeg har skrevet y1 er lig b gange a i x1, og den anden ligning hedder y2 er lig b gange ax i x2. Man skal altid holde etterne for sig selv og toerne for sig selv. Nedenunder har jeg så skrevet b gange a i x1 over b gange a i x2 er lig y1 over y2. I næste led er b'erne og gangetegnet gået ud med hinanden, så der er kun a i x1 over a i x2 er lig y1 over y2 tilbage. I næste led skal jeg trække potenserne fra hinanden, hvor her har jeg skrevet a i x1 minus x2 er lig y1 over y2. I næste led er det så det, som fratrækkelsen af de to potenser giver. Rodet af y1 og over y2, det giver a. For at finde b, som tidligere nævnt, skal man skrive y over a i x'ene. Det giver så b. Den endelige funktion hedder så fx er lig b gange a i x'ene. Opgave 3. Bestem forskriften for den eksponentielle udvikling, der går gennem punkterne 2 gange 1 og 2,1 og 5,27 ved at anvende formlerne for opgave 2. Her står der så opgave 3, men det er forkert. Det er yderst nemt at gå til. Man skriver a i 5 minus 2, som er de to potenser, man så trækker fra hinanden, er lig 27 over 1, fordi her har jeg valgt at have de største tal højst, så det ikke giver et negativt tal, er lig a i tredje. A
er så den tredje rod af 27 over 1, hvilket giver 3. B er så 1 over 3 i tredje, hvor at 1 er et af y'erne. Man kan selv vælge, om man vil have y1 eller y2. Og så over 3 i anden, hvor 3 det er selvfølgelig a, og i anden det er x1. Man kan selvfølgelig selv vælge, om man vil have x1 eller x2. Det giver så 0,11111, hvor det vælger jeg så at runde op til 0,11. Så funktionen kommer til, eller forskriften for den eksponentielle udvikling kommer til at hedde fx er lig 0,11 gange 3 i x'ene. Opgave 4. Her har jeg valgt at anvende GeoGebra til at løse opgaven, som går ud på, at jeg skal finde ud af, eller jeg skal angive, hvilke funktionsudtryk for henholdsvis Thorleifs og Yrsas løn som funktionen i tiden målt i måneder, og hvornår Thorleif tjener mest. Fordi at Yrsa får et fast beløb om måneden, og hendes løntillæg er også fast, skal man bruge formlen for en lineær funktion, som hedder y er lig a gange x plus b. Det vil sige, at funktionen for Yrsa kommer til at hedde y er lig 18.000 plus 101,1 gange x. Thorleif er derimod en eksponentiel udvikling, fordi at hans løntillæg er i procenter, så her skal man bruge den eksponentielle formel y er lig b gange a i x'ene. Så Thorleif kommer til at hedde y er lig 17.000 gange 1,0115 i x'ene. Det har jeg skrevet ind i GeoGebra, hvor at jeg har kunne aflæse, at Thorleif tjener mest efter 9,6 måneder. Opgave 5. Her har jeg anvendt Excel til at løse opgaven, som går ud på, at jeg skal undersøge, om der er tale om en eksponentiel udvikling, og jeg har skulle bestemme, om der er en forskrift for fiskemængden som funktion af antallet af år efter 1990. Jeg har skrevet antal år i x-aksen efter 1990 og antal ton af fisk i y-aksen. Her kan man så aflæse, at der sker et fald i mængden af fiskearten. Jeg har så kunne regne a ud ved at sige exp parentes minus 0,128 parentes slut, som giver 0,8798338. Det er så a. B er lig 350,21 eller 0,21. Det kan man læse over på det, der står her. Som I kan se, er det, jeg har valgt at sige, som jeg har skrevet exp af, er det, som 350,21 står i potens af. Eller, ja. Det giver så forskriften, eller funktionen, kan man også kalde det. Y er lig 350,21 gange 0,88 i x'ene.